Halløj. Halløj. Vi vil gerne lave en masse videoer her på YouTube. Have en masse subscribers. Og så vil vi gerne have En masse subscribers. en hel masse subscribere og en hel masse mennesker, som ser os. Og vi vil også gerne have, at I skriver en masse kommentarer om noget, I gerne vil se. Altså idéer, sådan, hvad vi godt kunne finde på at lave. Ja, altså rundtur i huset. Ja, altså værelset. Mere værelset end husene. Ja, værelses... Makeup tutorials. Og outfit of today's og hauls og... Go see. Eller hvad sagde du, det hed den anden der? Hvad for noget? Det ved jeg ikke. Nå, tak. Men altså, alle mulige follow me around. Og ja, follow me around for helvede. Follow me around. Og anmeldelser af ting og alt muligt sjovt. Bare det hele som jeg gerne vil se. Yeah. Sikkert også... eller hvis der er nogen, der har nogle problemer eller sådan noget, så... Ja, vi kan vil også gerne lave godt, en brevkasse. I skal bare skrive i kommentaren. Ja. Eller ind på selve YouTube. Ting, hvis jeg tror også, vi laver en fansite på Facebook. Men det gør vi ikke lige nu. Først når vi har fået nogle subscribers. 10 subscribers, så laver vi en fanside, fordi der må man helt vildt mange seere. Ja, nemlig. Det vil være meget fedt. Men i det hele taget, så var det det, vi ville lave. Og så er der også lige noget, vi skal... Ja, der er lige også en person, som vi vil fortælle jer om. Hvad det hedder? Reklame for vi vil rigtig gerne gøre jo reklame for vores dejlige Johanne Kolmitz. Vi skriver lige link til hende hernede i beskrivelsesboksen omkring hendes, både hendes fansite, eller nej, hendes side på Facebook og hendes fanside på Facebook. Hvis I kan se det der, så står det der, men det står også nede i beskrivelsesboksen. Johannes blog. Og så er der også, hun har også en blog herinde på YouTube. Men den linker vi til. Ja, hun er helt og vi er begge 2 subscriber og abonnenter af hende, fordi vi elsker Johanne. Elsker hende, hun er så sej. Og vi har begge 2 set alle hendes videoer. Faktisk dig mest, jeg har ikke set hendes mest nye video lige nu. Så ja. Men jeg har også set alle hendes videoer, bortset fra det nye, hun lige har lavet. Og det staves sådan her Johanne Kolmitz, så skal I bare skrive blog bagefter. Johanne Kolmitz blog. Ja. Og vi håber rigtig meget, at I gerne vil støtte op om hende og hjælpe hende. For det første. Ja, fordi og så må I altså støtte op og hjælpe. Og hun kommer faktisk også med sådan nogle fede konkurrencer, hvor man faktisk... Ja, med Minto. Ja, Minto eller sådan noget. Der har lige været en her i julen, hvor... Der er en igen. Ja, det ved jeg godt. Der er en lige nu. Der er en, der kører lige nu også. Ja. Og så har der været en i julen, hvor man kunne vinde gavekort til den her hjemmeside, der hedder minto.com. Og så kunne man vinde det antal gange, det her billede, hun havde fået taget ind på deres photoshoot. Det fik man så over på et gavekort, og så kunne man købe for alle de penge ind på deres hjemmeside. Ja, hvis man vandt. Ja, hvis man vandt. Og det er sådan en nederen, jeg ikke vil. Jeg vil gerne have haft det. Nå, men... Ja. Så laver hun også... Nej, ikke sådan tit, men hun laver også giveaways. Hun er bare det hele taget rigtig god, så hende kan vi godt lide. Så I får en hel masse ud af at se hende, altså virkelig, og altså I bliver virkelig klar over en hel masse ting, bare jeg sidder og ser på hende. Hun er helt fantastisk. Og jeg faktisk, da det var en periode, hvor jeg ikke lige gik i skole, så kan jeg huske, altså sad jeg 2 dage og sad og stenede hendes videoer, og virkelig bare, jeg gad ikke at lave anden, og jeg holdt mig bare vågen rigtig længe om aftenen, fordi jeg kunne bare ikke slippe hende. Nå, men i hele taget, det er det vi vil, og det var vildt. Ej, det gad jeg da godt se. Du skal finde. Ej, men det var helt vildt sjovt. Det gjorde jeg også med Mathilde. Man kan ikke se det der, fordi det blev spejlvendt. Eller det ved jeg ikke. Det er lige meget. Okay, og så har vi take one. Det er mega godt. Det er pink. Ja. Skal vi starte? Jeg laver bare ikke rigtig så mange videoer. Mathilde. Mathilde Makeup. 01. Okay, vi begynder. Hej så. Okay, vi vil rigtig gerne lave nogle videoer til jer, hvor de faktisk gerne vil se dem, fordi at vi har ligesom selv fulgt med i en moblogger. Jeg kan hele tiden huske sit navn. Yeah. Hver gang jeg prøvede at søge på The Blondie Babsi, så kunne jeg slet ikke Nå, man kan ikke huske, hvor mange i'er og sætter og a'er der er.
Hej. Hej. Vi vil suge. Ja, okay, det skal de ikke se. Hej. Yay. Hej. Vi vil gerne... Nej, stop. Skal vi ikke begynde forfra? Jo. Det er nøjagtigt det. Jeg kan slet ikke komme ind på det. Jeg skal bare Johanne Koldmith, så er det fint nok. Mhm. Godt så. Læsprog. Vi laver lige en... Okay. Eller vlog, eller hvad de kalder det. Eller i det hele taget bare lave videoer på YouTube. Ja, omkring Mode og alt sådan noget hauls og dagens outfit og tutorials. Bare i det hele taget en modeblogger-agtigt. Follow me around. Og Ja. de gerne have, jeg skriver en hel masse kommentarer om, hvad vi gerne Og vil se. idéer, ja. Mm. Det er det samme. Idéer. Ja. Men hvad hedder det? Jeg tror også bare, vi har fået rigtig meget inspiration. Sig noget her. Og vi vil faktisk have... Og vi kan godt jeg sige. Det håber vi jo hende, hun også. Eller Jolly Light Cola. Nej, det kan jeg ikke. Hun har bare sådan haft det af helvede til at bare hadet hendes by og hendes liv. Sådan da hun begyndte med at lave videoer. Jeg vil gøre alt for at få en autograf. Nå, men... Og vi vil faktisk også på et eller andet tidspunkt, så laver vi en giveaway. Men bare ikke lige den her gang, fordi... Nej, vi skal altså lige have nogen til at se det først. Ja. Okay. Vi kan jo heller ikke bare sende en gave ud til en adresse, der ikke findes. Nej, egentlig ikke. Og 4 tegninger. Helt ærligt. 1, 2, 3, 4, 5. Det var på et tidspunkt. Skal du ikke tidspunkt. diskutere nu for fanden i helvede, da du har lige ødelagt hele videoen? Hvorfor? Fordi det skal... Okay. Fuck, det lyder helvede til.